Nogle gange er fodboldlivet bare stolpe ud. Tag nu Andreas og Marius. De blev nødt til at cykle 78 km, da deres yndlingshold Viborg skulle spille på udebane i Hobro. Yes, 78 km. Det synes vi alligevel fortjente et klap på skulderen. Derfor besluttede vi at gøre deres næste udebanetur lidt sjovere. Kender du også nogen, hvis fodboldliv er stolpe ud? Så del din historie med os på komigen.dk.